Så er du Kom op, fucking retard. babies. Virkelig retard, hvis du kaster ned. Så kravler jeg hele vejen op, så kaster du den ned. Jeg ved, du gør det. Du er så fucking gay. Jeg ved, du vil gøre det. Se, hvor du er gay. Vi ses på bunden, Danish. Min pot. Du kan få min gulerod i stedet. You know. Og når du henter det, så kan du finde din pots rundt omkring øverst. Beklager, Danish. Så. Ikke den. Jo, desværre. You know, min pot, seriøst. De ligger rundt omkring dernede. Godt. Der var du heldig, der var lag. Der var min streampot. You know, der går jo for helvede rebeller og Ali og alt muligt derhen. Fuck, hvor er det homo. Du må også godt få din region. Den ligger nede på bunden af stien. Jamen, hvad fanden? Hvad? Jeg har 2 streampot. Danish, det ligger på bunden af stien. Fuck, hvor er du gay, mand. Nu er jeg kravlet over den stige fucking 5 gange eller sådan noget. You know, nu skrider du ad med, you know. Okay. Seriøst, fuck, hvor er det gay. Det er virkelig Men samt du fik altså 27 gulerødder i stedet for de der cookbook-shop. Nej, hvor er du nederen, mand. Fucking gulerødder, det vil nu være lort. Jeg har fucking ikke mere mad. Jeg skal kræfte med det her lort. Hvad fanden det for noget bullshit, mand. Giv mig sådan en cookbook-shop. Okay, jeg dør sikkert ham det med Iron Gear, ikke? Jeg smadrer mig ned, og så dør jeg med min pot. Der var du sejt heldig, mand. You know, skal I give mig så min cookbook-shop? You know, no. Du fucking kaster dem ikke ned. Fucking gay. Nu går Aske ved Shitty Guy ned.